Lidt over 70. Du må ikke skylle efter. Du må ikke sluge det. Du må ikke skylle efter. Altså, jeg sluger det, og så tager jeg øllen. Altså, jeg sluger det uden Det er lige se, de skal... Du skal tykke lidt på det. Du skal tykke på det, og så sluge det. Ja. Du skal bevise, at din mund er tom inden. Hallo, jeg må godt skulle ned bagefter. Jo, Når det ja, er så... Når efter du har tykket. Efter Du skal bevise, at din mund er tom først. Ej, nej. Så I virkelig stå så tæt på. Ej, hvor er det? Jeg bliver bare filmet bare det snider. Kom nu. YouTube for the win. Nej, vi 2 sekunder. Jeg skal lige samme tid. Det er samlet mod. Ja, men jeg regner med, at lige om lidt, så kan I ikke optage mere. Det er rigtigt, jeg har 70 minutter endnu. Fuck. Det lå sgu blive halvt køligt, inden det bliver slut. Hvor meget tid er du tilbage, Claus? 7 minutter. Kom nu. 1, 2, 3. Ja, jeg skal lige lugte ketchup. Lugter det godt? Det lugter bare remoulade. Det må da stinke. Det er en uge gammel. Det er en uge siden vi var på druk. Ja, fuck det. Det var en uge siden det blev stillet ud i stuen. Det er jo ikke en skid. Kom nu. Ej. Hvor ikke pengene på dig, tykke på dig og slugt det, ja. Kom så. Kom nu. Du må til at slukke din øl ind, hvis det er. Tak. Du må bare ikke skylle ned med øllen. Så. Han var lige ved at koste. Hvad det gør, der var den gode stol. Det var tidligt, Nu havde du det i munden, nu er der kun 10 cm fra det i halsen, jo. Jeg brækker mig. Ja, fuck det. Det er der, det er jo. Gå lige, skal vi gå til resten? Det er kun bedre. Det er mig, der skal gøre det rent. Ja, tak. Kom nu. Gør det her, man. Gør det her. Det er en minut, der skal på jorden, for ellers så tæller det. Nu står man der. Hvad har han nu gået med? Det er for dumt, det her. Kom nu. Han er en gladiator, jo. Jeg har fået det der var, når de munder, så du bliver kokset over det. Så jeg er tilfreds. Det vil sige, det du har spillet i, det må jeg få. Nej, med videooptagelse. Jeg sagde, at du skulle tykke på det og sluge det. Thomas, kom Ind nu. med det. Det er nogle gange, man tager små bidder først, så får du aldrig spist, mand. Ja, men så var det. Thomas, der er lang vej til du får det der ned. Er du bare skæv af det? Oh my god. Jeg må bruge fokusmælden, når man har gammel ketchup. Så må du bare stå sådan lidt. Jeg prøver sådan, det græder småt og rødt, og så bliver karten, og falder op igennem halsen. Åh, ikke for